Venner, i dag er en stor dag for mig. Det er dagen, hvor jeg nemlig drager til USA, hvor jeg skal tilbringe de næste 3 måneder. Lige siden jeg har været lille, har jeg altid drømt om at flytte til USA. Jeg har besøgt USA flere gange på ferie med familien, men denne gang skal jeg selv over i 3 måneder, hvor det indebærer et nyt liv, et nyt sted, et nyt hjem. Ja, jeg er på egen hånd, kan man sige. Oh boy. Jeg fløj først fra Sønderborg til København, hvor jeg derefter skulle flyve til Oslo for at tage det sidste fly til Fort Lauderdale. Så lad os bare sige, der er masser af timer i luften. Så er jeg ankommet til USA, nærmere sagt i Miami, hvor jeg bor. Her i de næste 3 måneder, og der er det min lejlighed. Så ja. Øj, der kom lut på objektivet. At jeg skal ned og købe nogle oplader, for her kan jeg se min ladestation. Men idioten her har fandme glemt et kabel til at kunne oplade det hele. Det kabel skal gå i min kameras oplader og drone, så ja, jeg skal på opdagelse for at finde en oplader. Så er der kabel. Jeg tager ned til stranden for ligesom at skyde nogle billeder. Men det begyndte at regne fuldstændig, da vi sad i Uber'en. Så hvad er det sådan lidt? Så jeg håber lidt, altså det er fordel og ulemper. Fordelen er, at nu er der nok ikke talt mange mennesker ved stranden, så jeg kan nok flyve med dronen der. Ulempen er, hvis jeg har dronen op, og det begynder at regne. Så vi må håbe. Jo, det ser ud til at klare op derovre. Så kommer vi ned på stranden, som I kan se her. Så planen er nu, at jeg vil have dronen op, når det klarer lidt mere op. Det er lidt mere lækkert vejr, og det er simpelthen så varmt lige nu. Så det er planen i hvert fald. Det er pisse dejligt. Rart at kunne komme ud og lige opdage lidt, hvad der er her. Jeg spurgte lige livvagterne her bagved, om det var i orden, jeg fik den op, og det sagde, det var helt fint. Der er ingen mennesker på stranden, som vi kan se bagved. Så det er sådan lidt underligt vejr. Det er høj solskin lige nu, men det regner også samtidig. Jeg tror ikke, I kan se det på kamera, men jeg ser lidt på trøjen. Det regner i hvert fald en lille smule. Så er det pissevarmt. Men vandet det er jo helt sådan lækker, blot, turkisagtigt noget her. Yeah. Hi, how are you? I'm good, how are you? Oh, thank you. Muchas gracias. Yeah, gracias, yeah. Aquasingas. Ah, yeah, aquacongas. Ah, yeah, yeah. Så er det okay vejr. Lidt skyde, det er sådan lidt.
Ja. Vejret her i Miami, det er sådan ligesom i Danmark, kan man roligt sige. Det kan skinne, og så kan det regne lige efter. Vi er inde i den her tropical season her, hvor ja, vejret det ender sig bare sådan her. Så vi håber, det holder tørt. Og så tænker vi, at vi tager ned til Miami Beach i dag. Og så er det egentlig slutningen på den her uge her. Prøv lige at se vandet, hvad farve det er. Okay, nu ser jeg lige uden color grading. Kommer her. Og der er det så med color grading. Jeg er simpelthen så flinke her. Jeg spurgte lige Coast Guarden. Det gør jeg som regel, om man må tage dronen op. Og det fik jeg egentlig lov til. Ikke noget problem, hvis man bare passer på menneskerne. Så er planen nu at tage dronen op. Der var lige nogle hajer ude i vandet. I kan lige se nogle optagelser, men her er det så lidt vildt ud. Solcreme i øjnene, så til dig mor, ja, jeg bruger solcreme. Så, men vejret det er simpelthen så fantastisk. Farverne på vandet. Helt sindssygt. Så det er varmt i dag. Rigtig varmt i dag. Så nu vil vi se, jeg havde lige dronen op lidt tidligere. Det så rigtig dumt ud. Desværre fik jeg ikke de her hajer med, som det nu var med i vandet. Så det var lidt ærgerligt. Som I kan se, så er det allerede nu. Det giver det 10 minutter på kvarter, så står det ned fuldstændig og ordner. Thank you. Bye. Så man kan sige, at det var god timing, at vi kom hjem. Vi blev ramt lidt til sidst, men vi skulle have tak til, at holde kæft, det stod ned. Men det var simpelthen alt for den her uge her. Jeg håber, I kunne lide videoen i hvert fald, og så vil simpelthen og de andre videoer komme ud. Jeg synes, det er fedt at være her i hvert fald, og der er meget, der er rigtig meget at se.